Hans Jørgen Christiansen, uddannelseschef på SELF for HTX, godkendt den film som officielt HTX-materiale, hvor det så? Nej. Det gør jeg ikke. Det er foreningerne. Hallo, kan man lige have en gang? Ja, godt, det. Forstår du? No expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And feel the way that every child should. Sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. And the teacher told me what's your name? And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. The people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Enlarging your mad world. Hey, gennet.
Vågn op, Kenneth. Hvad? Du har ligget og sovet i rigtig lang tid. Skal du ikke med i fredagsbar? Fredag? Har du penge? Ja, masser. Okay, fint. Ja, det er jo ikke så nemt at lave film, som det ser ud. Vi er jo trods alt ikke professionelle, nogen af os. Så vi har jo også, ligesom alle andre, gået klunset lidt bag scenerne, og det skulle ikke altid blive lige godt, det bliver vi nødt til at indrømme. Så vi har alligevel dog valgt, ligesom for lidt selvydmygelse, at vise disse små fraklip over for jer, så I kan sidde og grine af os. Så her kommer de, vores fraklip og optagelser bag scenen til jer. Ja, det er så fraklipene, eller den alternative slutning, som vi har lavet i forbindelse med det spil, der hedder Dødelig Kamp, eller Mortal Kombat, som de unge kalder det. Det er en lidt voldelig scene, så hvis der er nogen af jer, der ikke kan tåle den slags, så bør I nok forlade lokalet nu, eller i hvert fald lukke øjnene. Hvad er det, vi laver? Han laver du! 3, 2, 1, 3! Let Mortal Kombat begin! A handful of people on a leaky boat are gonna save the world. Exactly. Mortal men and women defending your own world. It's not about death, but life. Det er så det, man kalder et epic fail, eller en episk fejning. Det er små fraklip, hvor scenerne af en eller anden grund ikke er gået, som de skulle. Det kan være, at der måske er nogen, der er gået ind foran kamera. Det kan være, at der er glemt nogle linjer, der skal siges. Det kan være, at der er en, der er snublet. Det ved vi ikke. Men det skal I se. Det er til jer. Er vi i gang? Kan vi lige sætte det om? Hej nu! Ikke nu igen! Altså, hvad er det, du laver? Ja, og nu skal vi så tage lidt bedre for ting, der er blevet taget bag scenen. Ting, som der ikke skulle have været optaget overhovedet. Det kan være en, der måske har kommet lidt til skade med sine kønsorganer i et lille uheld. Det kan være lignende ting. Under omstændigheder er det ting, som vi egentlig burde vise. Men det gør vi. Det er til jer. Hey, Kenneth, vi skal filme nu. Hvad er der galt? Hvad laver du? Jeg tror, vi er nødt til at tage den op. Tak for det.
Kør! Jeg tror, vi er nødt til at sende den her om. Det skal virkelig med i praktisk. Okay, det er sidste scene. Jeg vil gerne se lidt seriøsitet her, okay? Kør! Hvor fanden er mine solbriller? Klaas! Vi optager! Jamen, jeg kan ikke vende mine solbriller! Kør. Det har faktisk været en rigtig god dag. Det har faktisk været sjovt, hvis jeg havde altid været kritisk lyde på grund af den sag. Det kunne Du har ikke tænkt dig at gøre. Så var det bare ud væk. Yes. Lige inden vi går ind, ikke? Så skal jeg skal lige have min bog. Ej, fail. Har du problemer med at stoppe?